Ja, hej YouTube. Ja, goddag igen. I kan måske huske mine andre videoer. Hvis I ikke kan det, så bare gå ind og søg på... Hvad var det nu? Okay, jeg skal lige huske, hvad var det, jeg sagde i det sidste video. Ja, det jeg sagde i sidste video. Ja, min husopstilling. Hvis I ikke har set det med alle, så gå ind på min husopstilling. Jeg laver kun eksempler på, hvordan man kan lave hus. Men ja, i næste video, den video bagefter den her, der vil jeg gerne indrette husene, så I kan se, hvordan jeg indretter og eksempler. Så for eksempel over i den her bogregion, over i den der uldhus, der det er kun et eksempel, jeg laver, altså indretter. Ja, så nu vil jeg gerne, som jeg sagde sidste gang, så bliver jeg færdig med det flade tag, altså det jeg er ved at lave nu, og så skal jeg lige lave, det her på et hus, så det her på et hus, og det bliver et jernhus, altså et jernblokhus. Altså det indretter jeg ikke i dag. Det gør jeg heller ikke en jernblok. Nu skal jeg lige hen med nogle ting. Det skal fandme lige blive morgen. Ja, så nu.
Jeg håber, jeg kunne bruge... Ja, der var ikke lige så meget at sige, men jeg håber stadig, at jeg kunne bruge det her. Så får